Agrobiologi, det er en naturvidenskabelig uddannelse, hvor man ved, at man kan bruge den til noget bagefter, og det er bare mega fedt. Hvis man elsker biologi og gerne vil være med til at påvirke, hvordan vi her i landet arbejder med jordbrug, fødevarer og husdyr, så skal man læse agrobiologi. Det er biologi med et konkret formål. Der er tre linjer. Man kan specialisere sig i plante- og miljøvidenskab, i husdyrvidenskab og i fødevarevidenskab. Jamen, jeg gik igennem gymnasiet og overvejede, om jeg skulle læse til dyrlæge, og fik en større og større interesse for biologi. Og derfor blev jeg opmærksom på det her nystartede studie i Aarhus, som hed agrobiologi. Og jeg har også igennem min barndom beskæftiget mig meget med natur, og jeg synes ikke rigtig, at biologi det var så interessant, fordi at der var meget insekter og planter, som der ikke var så relevant i forhold til samfundet. Og så faldt jeg så over agrobiologi, som jeg synes der var meget mere interessant, fordi der var en del innovation og optimering af det landbrug, vi har i dag. Siden 3.G, da jeg skrev min store opgave, der har jeg vidst med sikkerhed, at jeg skulle arbejde med fødevarer og mikrobiologi. Og troede egentlig i lang tid, at jeg skulle læse molekylærbiologi, men så fandt jeg pludselig agrobiologi, og så vidste jeg bare med sikkerhed, at det var der, jeg skulle være. Så jeg blev ret hurtigt fanget af det, fordi at jeg gerne ville arbejde med, jamen, hvordan de her køer har det, og de bagvedliggende årsager. Aarhus giver rigtig gode muligheder for studerende inden for landbrug og fødevarer, fordi det er lidt et food valley og landbrugsvalley område, hvor der ligger mange virksomheder og uddannelsesinstitutioner med fokus på det område. På forskningsstationen i Forlum er der nogle vildt dygtige forskere, som også er internationalt anerkendte, så man kan rigtig hurtigt få et godt samarbejde med dem. Og så er selvfølgelig også plus, at naturen er lige udenfor. Vi kommer hinanden enormt meget ved, og der er ikke den store skel imellem, om du læser på første år eller sidste år. Der var virkelig god kemi blandt de andre studerende. Vi kan snakke med hinanden på tværs af de her årgange, vi har. Vi underviser ofte på små hold. Mellem 15, 20 op til 30 studerende er der typisk på undervisningsholdene. Det giver en rigtig god interaktion og dialog mellem undervisere og studerende. Når vi snakker med erhvervslivet inden for agrobiologi, så er de alle sammen super villige til at tage imod os. De vil alle sammen bare gerne have, at vi sender en ansøgning, og det er det nemmeste at komme ud. Jeg selv starter på mit drømmestudiejob inden for en måned. Hvor jeg ved, at når det er sådan, at jeg er færdig med uddannelsen, så er jeg faktisk ret eftertragtet. Jeg drømmer om at være med til at skabe en mere bæredygtig fremtid for Danmark.